Nu vil jeg vise, hvordan man åbner en af de snoede dukker fra Fru Sibbe. Det første man gør, det er, at man tager den farve med det nummer, man skal bruge. Så trækker man i mærkat, så den kommer op på cirka midten. Så de her ender, de kan frigøres. Nede her. Så snor jeg noget af snoningen ud her og tager fat for oven. Det vigtigste det er, at mærkaten skal blive siddende på garnet, så man kan se, hvad farve det er, og måske få senere reference, hvilken indfarvning det er. Så holder jeg her med den ene hånd og trækker den ene af enderne ud af mærkat. Så det er lige meget hvilken en. Nu bliver det denne her. Så det er fint nok. På den måde så har jeg mærkaten siddende på garnet hele tiden. Så det er vigtigt, at man tager i den ende, hvor der allerede er ender. Og der kan I se, der er ligesom en bue her. Og den bue, den klipper jeg op. Sådan der. Så der er jo flere ender. Det gør så, at når jeg tager i den anden ende af dukken her, så kan man tage i en af buene, for eksempel denne her, den sidder fint fri. Så holder jeg, så trækker den lidt ud af, så den lige er lidt løs. Så holder jeg på mærkaten, så den bliver siddende. Og så trækker jeg et langt træk. Sådan der. Så bliver den her ende, den her bue, stykke, den bliver frigjort. Og så har jeg den tråd klar, jeg gerne vil sy med.